starter med at tage en rimelig god tot hår, cirka sådan her. Vi tager så meget, fordi det skal kunne nå hele vejen rundt om hovedet, og hvis man kun tager en lille tot, så får man et problem ikke særlig langt henne, så er der ikke hår nok. Vi deler håret i 2 stykker, snor dem en enkelt gang om hinanden, sådan her. Så tager vi en lille tot, krydser over den øverste tot her, slipper den, og snor vores 2 totter om hinanden igen. Så hver gang vi har snoet vores 2 totter, så tager vi en lille tot hår og lægger ind imellem totterne og snor igen. Så det ser sådan her ud. Nu skal vi bare bruge en hårnål, og så er frisyren faktisk færdig. Tag en tot hår, den skal ikke være fra det yderste her, men sådan lidt inden under. Og den fletter du bare i en helt almindelig fletning. Du er nået hertil, næsten flettet helt ned, så begynder du at hive ud i totterne. Du holder meget løst fast hernede, for ellers så bliver det svært at hive ud i noget som helst, men så hiver du faktisk bare. Når du så er tilfreds, så tager du toppen, kører hen over hovedet og lukker med en hårnål. Så kan du lige rette den lidt til, og så er den faktisk færdig. Nu skal vi igen lave en fletning. Helt almindelig. Nu har jeg taget en tot af det øverste hår. Går bare i gang med at flette. Så tager vi og holder fast i en af totterne, det er lige meget hvilken, og så hiver vi de andre opad. Sådan her. Så kan man lige hive lidt ud i den igen. Så får man en lidt anderledes fletning. Sådan her. Har man en fin fletning i siden. Den sidste frisure er sådan set bare at lave den her i den anden side også. Så har vi de her 2 totter. Og dem tager vi bare og samler med en elastik. Og det var det.